Kan I mærke det, Guru Gudita? Det er blevet tid igen. Vi skal spille Totally Accurate Battle Simulator. Og det er sådan, Guru Gudita, at i forrige episode startede vi på en ny kampagne. Og den skal vi spille videre på i dag. Og hvis det er sådan, I ikke har set forrige episode, så vil jeg råde jer til at gøre det. Fordi der er kommet en splinter ny opdatering på daværende tidspunkt. Hvor der ligesom skete en hel masse ting. Blandt andet så blev sådan tingene var endelig opstillet, lavet om og så videre. Og der er også kommet en ny kampagne, som hedder The Simulation Campaign. Og den starter vi på i forrige episode. Og vi skal sådan lidt spille videre på den i dag. Og jeg glæder mig super meget til at se, hvor langt vi kan nå. Jeg regner lidt med, at vi kan færdiggøre. Jeg kan også starte 4, 8, 9 levels. Sidste gang klarer vi 8 levels. Så jeg håber, ikke også? Jeg håber. Men det første, vi ligesom skal ind i dag, det er et map, der hedder Surrounded. Og noget overfød musik. Det tror jeg også, jeg sagde sidste gang. Men gud og gud inder. Der er mange af jer, der ligesom tog godt imod forrige episode. Og det vil jeg gerne sige tusind tak for. Og det vil jeg også sige, at hvis I tager lige så godt imod denne episode, eventuelt vil jeg smide en kommentar ned i kommentarfeltet, eller smide videoen et like, så skal jeg selvfølgelig nok komme mere til at lære ikke ved Battle Simulator. Men når det så er sagt, så lad os se her. Vi er op imod en masse forskellige. Der er faktisk... Okay, så det er spartanere og... hvad er det der? Helbatister? Aha, renaissance. Der er faktisk lidt værd. Der er lidt værd, okay? Så hvis vi nu... vi kunne bruge det her som en beskyttende borg. Kom så, I kan gøre det, men... Okay, så jeg har valgt at sætte archers op... nej, de har ballista her. Jeg har valgt at sætte archers op på murte. Ved jeg, ballista, du er færdig. nej. Please, ikke ramme mig. Ram ham der. nej. Kapitan. Nej. Hvad skal der ske for det? Okay, så der er jo mange kaptajn, der ikke er så glad for, at vi stod derop. Det er så... Åh nej. Please, don't kill me. Hallo? Åh nej. Please, ballista. Nej, lad være med at skubbe mig ud. Vi vandt, gutter. Ej, hvor nice. Okay, så det var en dag første forsøg. Så det er ekstra godt gået. Og prøv lige at se det her map. Det ser da mega cool ud. Så er det som... Okay, så denne gang har de et fort. Og vi skal undgå... vi skal undgå ligesom at dø. Hvis vi nu tager... en masse musketerer. Bare masser og over i den anden side også. Og skal vi også have musketerer hernede? Ved hvad, det tager vi. Musketerer hernede også. Bare musketerer alle steder. Vi fik i hvert fald ramt dem, der stod deroppe. Det er godt, men når de der og kommer i nærheden, inden det er, at vi dræber dem. Nej, de gør ikke. Ej, hvor nice. Det er perfekt jo. Det kunne ikke være mere nej. Midten er dødstømt. Men det er så, hvad det er, okay? Hvis jeg lige... Løb! Alle for sig selv! Nej. Please. Nej. Okay, det var måske ikke lige alt efter planen, vel? Kan jeg nå skyde? Nej, det kan jeg ikke. Nej, så kom jeg til at trykke tab. Anden gang lykkens gang. Er det ikke det, man plejer at sige? Nej. Løb. Gå der. Løb. Nej. De kommer rumle. Jeg vil ikke dø. Nej. Han ser så fartroende ud. Jeg kan ikke. Okay. Du gør ikke nogen fortræd, okay? Mate. Nej, okay. Den ene konge er død. Det er fint. Den ene konge... Gider lad være med at træde på mig, men den ene konge død. Det er fint nok. Kan vi ramme ham? Vi ramte ham, men han døde ikke. Hvad laver I, mand? Nej. Nu dør vi. De brugte alle skuddene på ham der. Vi er færdige. Vi kan ikke mere. Jeg giver op. Nej. Hvad skal der ske? For at de brugte alle skuddene på ham, der dyrte den der, vel? Og så døde han ikke. Nej. Hvis lige slapper lidt af, ikke også? Lige slapper lidt. Jeg er ikke den sidste liv. Vi kan gøre det. Jeg tror på os. Nej! nej. Per, vi klarer det. Er der ikke... Jo, der er et eller andet, jeg går op på. Vi ses, kammeraten. Bye! Okay, så jeg skal løbe herfra. Det der, det giver jeg simpelthen ikke være med til. Åh nej. Løb. Totten. Løb. Nej. Hallo. Nej. Jeg kan ikke. Hvis vi nu gik ned, det nåede vi ikke.
Panserkammerater! Okay, så jeg har taget en ninja i hver side, fordi jeg tænker, at ninjaerne de er gode til ligesom at... Okay, det ser lidt for... Gider lade være med at dræbe min ninja? Det kunne faktisk være meget rart, hvis du lød... Hvad med det? Åh oh, nej. Okay, vi går lige den her vej. Halløj. Nej, nej! Nej! Okay, så jeg har taget en ninja, ikke også? Og grunden til det der... Nå, det er fordi den sidder fast. Okay, vi er færdige. Vi er færdige. Vi er færdige. Vi er færdige. Jeg kan ikke. Jeg går bare med vej. Jeg gider ikke være med til det der. Nej. Altså, kampen kunne måske godt have gået en lille smule bedre. Den her gang. Så er der hele to kokker. Inden det er, at vi der... Okay, den ene faldt ned. Det er lige meget. Den ene faldt ned. Det er lige meget. Jeg kan godt. Jeg kan ikke. Nej, jeg er færdig. Det er officielt. Ej. Fyr. Okay, vi skød ikke langt nok. Det er så, hvad det er, okay? Jeg har valgt at tage nogle musketerer ud siden, ikke også? Så langt... Åh, nej. De fik ikke dræbt dem der på muren. Det var meningen, de skulle dræbe dem på muren. Okay, så det er så, hvad det er. Beder vi at ramme om nej. Nej, men det var tæt på. Men det der kunne faktisk ikke være ramt bedre. Kom nu. Ja tak. Okay, så... Indtil videre, så går det ok. De her pile nogen, de er simpelthen mega nice. Prøv at se. Okay, hvis man ramte, så var de nice, ikke? Okay. Kom der, ram. Nej, de skyder ind. Ja, jeg tænkte nok. Gider du ikke lade være med at skyde din teammate? Det kunne faktisk være super, super dejligt. Rammer jeg? Ja, jeg gør så. Den her gang vinder vi. Ja, yeah! Woo! Jamen, det gik jo meget godt. Hvad er det her? En gaffel? Eller et eller andet? Jeg har ingen anelse. Hvad hedder den? Den hedder Barricade. Okay, så banen hedder Barricade. What? Okay, det der, det er måske en lille smule snyd, at de har Arthur stående deroppe. Men det er så, hvad det er. Hvis vi nu tager siger her, og så musketerer. Og musketerer. Der kan ikke være lige så mange musketerer. Og affyr! Okay, det kunne have gået bedre, ikke også? Men jeg tog dem her. Grunden til det, det er, at de er gode mod samurajer. Nej. Bak, tog den! Skyd lige ned. Ja, tak! Okay, så fik den. Det er fint nok. Så indtil videre. Fantastisk. Jeg tror, vi klarer den på første hug. Tror jeg ikke? Vi skal 100 p. ramme dem der. Og slow motion! Ja, det er måske en lille smule lækhed. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at ramme, mand? Hvad skal der ske? Og så er det vinder, hvis vi så skyder herop. Den gider ikke skyde. Den gider ikke skyde. Hvad skal der ske? Nå, men det var da meget nemt. Hele overkroppen røg bare bagud, mand. Champed battle. Okay, så det her, det kan man... man kan se ind igennem. Ej, det er cool. Det er cool, man kan se ind igennem. Det synes jeg er en fed feature, de har lavet. Og så vi kan se... Hallo! Vi kan se, der er sådan nogle pirater herinde. Der er nogle knights bagved. Okay, så det er typisk... slot. Er det ikke det, man kalder et typisk slot? Ved hvad? Så angriber vi som typiske vikinger. Skal vi ikke gøre det? Angrib vikinger! What? Jeg havde ikke tænkt over, at... Okay, to af dem faldt så ned, ikke også? Men jeg havde ikke tænkt over, at berserkerne, de hoppede derop. Ej, det er awesomt. Det er decideret awesome. Nej. Bør vi klare det? Nej, vikinger. I kan gøre det. Indtil videre går det ikke så forfærdeligt godt. Skal jeg lige kende? Vikingerne bliver slået tilbage. Nej. Jarl, du hjælper lige herovre. De gjorde altså nalle, de der, mand. Hold op med at kramme mig. Jeg er simpelthen ikke til kram. Det går ikke med dig. Nej, hvad skal der ske? Okay, du kan gøre det, mate. Vi tror på dig. Den ene arm om bag ryggen, det er fint nok. Du kan sagtens gøre det. Kom nu. Nej. Altså, eftersom de hoppede op alle sammen, så bare masser op. Nej, jeg tog brawlers. Ja, okay, så jeg kom til at tage brawlers i stedet for. Jeg ved ikke, om det er en god eller dårlig ting. De får... Ned med ham. Ja, jeg ved ikke, om det var verdens bedste idé, fordi som I kan se, så er brawlersne døde. Ja, det er ikke så godt. Men det var meningen, jeg ikke skulle tage brawlers. Det var faktisk meningen, jeg skulle tage en masse berserkers, og så håbe på det bedste, ikke også? Angreb! Rykker! Okay, en af dem faldt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nej, hvad skal der ske, hvor der falder mange ned? Okay, så det er åbenbart ikke taktikken, ikke også? Hvis nu tager to berserkers, en i hver side, ja... Kan de så klare det? Ja, umiddelbart, ikke?
Jo, prøv lige at se der. To berserkers, det er nok til at tage sig af archersne. Okay, en af dem faldt ned, men det er så hvad det er. Gør mig stolt. Kom nu, nak dem. Sådan. Ja, bed om ingen af faldet ned denne gang. Det vil faktisk være super dejligt. Okay, ingen af faldet ned. Fantastisk. Så lad os se herinde. Jeg har taget dem her denne gang, fordi de har nemlig skjold og spyd. Ja, det kunne måske have gået bedre, det der. Hvorfor dør de så hurtigt? Okay, så hvad er godt imod pirater? Der er nogle af jer derude, der på et tidspunkt fortalte mig, hvad der er godt imod pirater. Men jeg kan ærligt talt ikke huske det. Nej, du er så færdig. Farvel. Kom så, Firework Archers. Vi tror på jer. Spørg om de kan klare det, ikke også? Jeg har taget en masse Firework Archers. Og det er ikke, fordi jeg regner med, at de kan klare det. Men det giver et fedt fyrkeri-show. Nej. De dræber sig selv, mand. Hvad skal... Okay, så ved du hvad? Jeg tager lige dig der. Vi ses. Farvel. Det var dejligt at kende. Så slapper vi lige af. Det var dejligt at kende jer. Nej. Jeg håber, vores dejlige munke kan gøre det. De er lidt langsomme, men det er så, hvad det er. Smæk ham ind. Kom der. Ja, sådan. Ninja-stil. Jeg har ingen anelse om, munkene de er gode imod det der. Men de ser rimelig gode ud. Det ser faktisk ud til, at de vinder. Gør det ikke? Jo, det gør. Eller hvad? Okay, der er faktisk rimelig mange, der er nedlagt der. Men det er så... Ja, jeg tror, vi har tabt. Altså, når man ikke kan vinde fair and square, som man plejer at kalde det, så tænker jeg, vi tager sådan en her. Den er altid sjov, ikke? Også kunne du gå din her. Bam, cannon, kom der. Bum, det... det kunne være mega awesome, hvis man sådan kunne... Gider du skyde lidt lavere? Det kunne være mega awesome. Okay. Hvis man sådan kunne nedlægge borgen, det kunne være så mega awesome. Kom nu. Nedlæg ham. Enten så skyder alt for lavt eller alt for højt. Jeg forstår simpelthen ikke det der kanon af så. Altså det er lige meget man forstår kanonen. Man skal bare tro på det. Jeg har ingen anelse om. Okay, jeg tror aldrig nogensinde jeg har skudt en bombkanon så hurtigt her. Jeg tror det er fordi vi har. Hallo? Jeg er rimelig sikker på at jeg havde flere teenagers. Nå, det er så hvad det er, okay. Men okay, så nu kan teenagers de simpelthen falde ud. Hallo? Kom der. Hvor er det her? Jeg er svært ved at komme op af, mand. Yeah, så det var jo meget nemt. Den sidste eksploderede 4.000 stykker. Så det er så, hvad det er. Men udover det, så den her baning også. Den er jo mega awesome. Jeg glæder mig lidt til at måske at lave en campaign på den. Katapulter all the way. Okay. Så hvis vi nu tager en... bare rent berserkers, kan de nå at hoppe op? Nej, det kan de. Jo, de kan. Så jeg tror berserkers, det er vejen frem, fordi de kan jo nå at hoppe op. Det er da ikke særlig svært, var den? han har ingen dingler, men hvor lader jeg? Nej, please, nej! Så nogle af de her baner er rimelig nemme, og de andre baner, det er bare sådan, jeg forstår ikke fremgangsmåden. Fordi prøv lige at overveje, hvor hurtigt vi klarede den her Caspel Castle på. Den her hedder Pirate's Creek. Og det er nok fordi de har masser af det almindelige... Ja, det er almindelige kanoner. Okay, så hvis vi nu gør det, at vi siger... Kom der, Wukong! Sidste Wukong! Go, Wukong! Kom der! Vi har to Wukongs. Og indtil videre... Så går det okay, fordi de tager hele tiden den fa... nej, det der er ikke godt. Det der... Nej, vi var så tæt på! Vi har heldigvis flere moneter, så hvis nu siger det der, ikke også? Og så de hopper ned... Gider du lade være med at blive ramt? Det er seriøst dig hver gang, man. Okay, så vi siger lige... Hallo? Okay, så er det fint nok. Den bliver ikke ramt nu. Eller hvad? Er vi okay? Jeg tror, vi er okay. Nej. Ikke vampyrene! Okay, så er det fint nok. Vampyrene kan ikke klare Wukong. Fantastisk. Okay, så der er ingen nogen tilbage. Og der er ingen Wukong tilbage. Og så er der vores munke, som... Det er simpelthen løgn. Gider jeg godt presse jer igennem her, men... Nej. Interessant. En balliste, som skyder lige i knasten på os. Okay, er I klar for noget? Nej, han skal jo nu... Okay, Wukong, du kan gøre det. Du har masser af liv. Oj, Wukong, du kan faktisk hoppe op. Okay, jeg havde ikke regnet med, at Wukong kunne klare den. Men hvis Wukong kan klare den, så er det da meget godt gået af det, ikke? Hvor er den rigtige Wukong?
Jeg kan ikke se den rigtige. Jeg har ikke engang sammen, hvad der er den rigtige udgang. Det er simpelthen ikke godt. Jeg tror, det er ham der. Jeg tror, det er ham der, der den lyser, er det ikke? Eller, nej, det var det så ikke. Men Wukong klarede faktisk næsten. Men det, jeg gerne vil have gjort, hvis vi nu tager... Samurai Giant. Ja, og så ballistisk ud. Okay, never mind. Sensei, du kan gøre det. Vi tror på dig. Kom så, Red Jade Lady. Nej, du skal jo komme dernede, men hvad laver du? Nå, nu sidder du bare fat. Kan man overhovedet komme... Ja, okay, så man godt komme op igen. Det er så, hvad det er. Smid bomber. Eller er det... Nej, det er ikke hende, der smed bomber. Nej, hun døde også enormt hurtigt. Angrib! Sådan! Berserkers, kom nu! Flæk dem! Flæk dem! Smad dem! Total flæk dem ind! nej! Det er et flammehav! Det er et flammehav! Okay, så jeg tror ikke, vores berserkers skal gøre det, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Kom der, berserker, vi tror på dig! Smæk ham ind! Nej, okay. Kom nu, berserkers! Okay, så, der er kun jarlen tilbage, umiddelbart. Eller hvad? Han er død. Han er død. Han er død. Okay, så det er tre. Det er en berserker mod tre af dem der. Oh boy. Det er fint nok. Ja. Vi klarer det. Woo. Wow, den ser mega awesome ud. En hel ringbog af en art. Okay, så vi er herinde i arena. Okay, så jeg ved ikke rigtigt. Hvis nu tager berserker i the arena, så tror jeg, vi klarer den. Sådan. Boom. Wow. Nej. I skal jo ikke gå ud over. Hvad laver I? Nej. Okay, så hvis vi nu tager lidt længere ind i The Arena, så burde vi godt kunne klare det, ikke også? Sådan. Okay, så lad os se nu. Lad være med at hoppe ud over. Sådan. Bum. Fantastisk. Easy. Jeg ved ikke, om det her det var den bedste løsning, men sjovt, det var den. Det var... Åh, nej. Kom nu. Kom. Nej. Vi kommer ikke til at klare det. Jeg tror ikke på, at vi klarer det, vel? Okay, så har vi nogen i live. Vi har ham, der hænger... Okay, han er færdig. Så har vi en, der hænger og dingler der. Hallo, rejs dig op. Kan jeg rejse mig op? Nej, jeg er totalt lappet. Åh, nej. Så hænger jeg bare og dingler her. Det er fint nok. Det er fint nok. Altså, vi kan godt blive enige om, at det ikke er godt, når man hænger og dingler. Så jeg valgte bare sådan at tage en ny ind. Fordi hvorfor ikke, ikke også? Ja tak, Wukong. Formere dig. Masser af formeringer. Der skal være 10.000 formeringer. Kom nu. Wukong, mere formering. Ja, sådan. Totalt mange Wukongs. Jeg ved ikke, om det ved første slag, at de der kloner, de forsvinder. Det tror jeg lidt, det er. Ja, det var ikke så godt. Wukong kunne heller ikke klare det. Skal vi så have masser af samurajer, og så tup på det bedste? Kom der, samurajer. Ja, nak dem. Over med dem. Kom nu. Det her, det var... Ja, det kommer ikke til at ske. Okay, slap af, du har et lille hoved alligevel. Hallo, Evernet. Kom så, Da Vinci Tank. Du kan gøre det, vi tror på dig. Den kommer ikke til at klare det. Den kommer 100% ikke til at klare det. Prøv at se det der. Så totalt flækker din bare. Kom nu, Da Vinci Tank. Kom nu. Du kan gøre det, vi tror på dig. Bed om den kan klare det. Nej, den kan ikke klare det. Okay, så hvis nu tager Da Vinci Tank, ikke også? Da Vinci Tank. Der. Og så en masse, der beskytter den eventuelt. En Da Vinci Tank var altså ikke svaret. Og nu har jeg prøvet at tage noget lidt andet. Jeg har prøvet at lave sådan en shield wall, som er totalt brudt op og totalt gået i stykker. Og det ser heller ikke ud til at virke. Hvad gør de mod vikinger? Kom der, nak dem! Knights, kom der! Jeg har taget knights denne gang, og jeg håber lidt, de kan gøre en forskel. De ser i hvert fald lidt mere robuste ud. Altså, når det kommer til kampteknikker og sådan noget, end de andre gør. Jeg tror stadig, vi vinder. Men det er nok, fordi vi skal tage to af områderne ud først, inden alle andre områderne. Lad os lige prøve det. Nope, det virkede heller ikke. Kom så, Pirate Queen! Du kan gøre det! Woo! Okay, så jeg har taget Pirate Queen den her gang, og det ser ud til, at vi vandt! Yeah! Woo! Okay, så jeg tog to Pirate Queens, en i hver sin indgang, og så tog jeg bare en kaptajn fjerde rød til det, ikke også? Og vi vandt på det. Det var faktisk easy peasy. Lækker nok. Den her minder lidt om en bane, vi har prøvet før. Hvad hedder den? Den hedder Pit. Okay, det giver meget god mening. Men, hvis vi nu bare tager en masse besøgere, så gør og så trykker start, så burde de hoppe op. Ja, de gør så.
Og vi var tæt på, at vi ramte der, mand. Vi var vanvittigt tæt på, at vi ramte der. Og jeg sagde, åh, her. Kom nu. Kom nu. Nak dem. Bed om. Nakker vi dem? Klarer vi den? Jeg er stadig lidt splittet på, om vi klarer den. Vi klarer den. Easy. What the hell, like? Godt klaret. Tak for at spille igennem Simulation-kampagnen. Og så nogle mega cool øjne, tror jeg det er. Men ved du hvad, gutter og gutinder? Det var simpelthen det for dagens episode af Totally Accurate Battle Simulator. Og hvis det er sådan, I har en kampagne derude, eller I har nogle ting, som I meget gerne vil se mig prøve i Totally Accurate Battle Simulator, så skriv ned i kommentarfeltet. Nede i dagens episode, så må I meget gerne smide et like, og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og så vil jeg sige, at mit navn er Totskald, der vil stå for nøjelse. Og ses næste gang. Bye!